mennesker. Har I glædet til at komme? Fantastisk. Det, der kommer til at ske nu, det er, at vi laver en lille opvisning. Som brandvæsen, så kører vi ud til mange forskellige indsatser. Den mest logiske, det er brand. Hvis der skal ske et uheld over sådan en tynde som den her for eksempel, den kommer til at lægge noget farligt væske, så kommer brandvæsenet også at håndtere sådan en opgave. Er der nogen af jer, der ved, hvem man skal ringe til, hvis man skal have brandvæsenet til at komme? Det ved I godt. 0012 bliver der sagt. 112. Skal vi ikke prøve alle sammen i kor og sige 112 på samme tid? Så hvis vi tæller til 3, og så på nu, der siger vi alle sammen, hvem man ringer til, hvis man skal have fat i brandvæsenet. 1, 2, 3, nu! 1, 2. Lige præcis. Nu kan I se i tynden her, at der vælter en masse væske ud. Fordi det her er øvelse, så er det bare vand, så det er ikke så farligt. Der ligger en person herover, som er kommet til skade, og ham skal vi jo have reddet. Så lige om lidt, når brandvæsenet går forbi, så kommer de forbi lige her med udrykning og flugtning på den hele. Og så følger vi med i, hvad det er, de gør for at redde den her person, og for at stoppe det her spild, der er inde i den her tynde her. Så hvis I hernede er opmærksomme på, at der kommer brandvæsen forbi her lidt, så I skal lige træde lidt til siderne, så kan I samle jer ind igen bagefter. Mens at de arbejder, så skal jeg nok fortælle lidt om, hvad det er, de gør, og hvorfor de gør det. kommer ikke ind til brandfolkene. Brandfolkene har nu været inde og kigge, hvad det er for nogle typer huller, der er i denne her tank.
Og ud fra hvad for nogle huller det er, så har vi sådan nogle kiler, som man kan sætte ind i de her huller, puste op med luft, og på den måde så stopper vi det her spild her i at løbe ud. De brandfolk, der ikke har de her store gule dragter på, de må ikke røre ved den væske, der løber ud af den her tønde her. Derfor så er det et samarbejde mellem de brandfolk, der ikke har dragt på, og de brandfolk, der har dragten på, og få ordnet det her sammen. Nu har de taget en kile, som de så sætter ind i hullet, og så kan man ved hjælp af helt normal luft pumpe den her kile op, og på den måde så kommer den til at lukke det her spild her. Ja, der står om på den anden side her. I kan selvfølgelig ikke se det. Men det, der er sket nu, det er, at nu har de sat en kile i det her hul her. Og derfor er hullet lukket, så nu siver der ikke mere vand ud. Så har vi en andet hul om på den anden side her. Det er et rundt hul. Og derfor bruger vi en rund kile. På denne her måde, der kan brandvæsenet håndtere et farligt uheld, hvor der er en væske, som er giftig eller på anden måde farlig, og få lukket. Det var det for den her øvelse her. Klokken 13 igen, der kommer der en øvelse mere heromme på den her side igen. Vi kommer til at bruge den dør, der er herovre, og brandvæsenet kommer til at holde herovre. Så på den måde, vi kan ud herfra og rundt denne her vej. Så det er ikke så der herovre. Ellers er der bare en god fornøjelse.